Jeg hedder Signe Juhl Rasmussen, og jeg kommer fra Vestsjælland i Danmark og er udsendt med Mellemfolkeligt Samvirke i Tanzania og arbejder på et center for tidligere gade drenge i alderen fra 13 til 19 år. Og jeg underviser hovedsageligt i engelsk, og så har vi ellers leg og socialt samvær. Med hensyn til at komme ind under facaden, så er det meget det der med, at man, altså for eksempel på skolen, der, altså vi har set drengene blive slået, og sådan set det virkelige liv, hvor at man som turist gerne ser den polerede overflade, og ser alle de turistede ting. Så ser vi sådan lidt mere det rå, og det der sådan er lidt flosset i kanten. Og det er svært at gøre noget ved. Man kan ikke rigtig sådan, altså vi har ikke kunnet sætte en stopper for, at drengene bliver slået her, men alligevel så bare oplevelsen, den giver en noget. My name is Signe. What is your name? Altså vi bidrager med at for det første at skabe et bånd mellem Musungu-folk og afrikanerne. Altså fordi at mange afrikanere, når de ser Musungu, så ser de penge. Og det kan man sige, det er vi måske lidt med til at lave om på, fordi at vi giver dem ikke penge, vi giver dem bare vores samvær. Altså vi giver dem lysten til at, altså vi har lysten til at være sammen med dem, og det nyder de rigtig meget. Og vi har også undervist drengene i engelsk, og det har de selvfølgelig også lært meget af, men jeg tror lige så meget, de har lært den der sociale interaktion mellem mennesker. Og at man, selvom man har to forskellige baggrunde, at man godt kan være sammen. Vi er jo anderledes, og det er fedt at prøve at være anderledes, for det plejer altid at være, i Danmark er det altid alle de andre, der er anderledes. Jeg besluttede mig for at tage ud som frivillig, sådan for at jeg kan rigtig godt lide at rejse, og så synes jeg, det er en fed måde at rejse på, fordi man kommer ind under huden på landet. Man bor som familie, og man kommer ind bag facaden. Det er en dyr fornøjelse, men det er i hvert fald det hele værd. Men i forhold til mange andre organisationer, så er det en billig måde at gøre det.